Vi skal i denne video se på et annuitetslån. Du skal forestille dig, at du gerne vil låne penge til en bil, og derfor går du i banken. Du skal bruge 100.000 kroner til bilen. Det er det, vi kalder hovedstolen. Det er beløb, du skal låne. Du kan få lånet til en rente på 9% om året, og at du skal betale lånet tilbage over 8 år. Når man går i banken og beder om at få et billån, så vil man, hvis man ikke beder om andet, blive tilbudt et annuitetslån. Det, der er særligt ved et annuitetslån, det er, at ydelsen er den samme igennem hele lånets løbetid. Altså ydelsen, det beløb, man betaler hvert år eller hver måned tilbage til banken, det består af to ting. Det består af et afdrag, altså det, man betaler tilbage på lånet. Jeg skal jo, når de 8 år er gået, så skal jeg betale de 100.000 kroner tilbage. Derudover skal jeg betale en rente. Det er så at sige det, jeg betaler banken for at få lov til at låne pengene. Men altså ydelsen er den samme hvert år eller hver måned, hvis det er der, man betaler. Derfor har jeg brug for at finde ud af, hvor meget er ydelsen. Og til det bruger vi en særlig ydelsesformel, som er noteret her. Hovedstolen G gange renten i tælleren, og i nævneren en brøk, 1 minus 1 plus R, opløftet til minus N. Renten, det er renten som decimaltal, og N, det er antallet af terminer, antallet af år, det er antal gange, man betaler tilbage. Så jeg starter med at regne ydelsen ud ved at regne den her lidt besværlige brøk ud. Men det skal nu nok gå. Jeg siger lige med, og så placerer jeg lige tælleren i en parentes for sig, og nævneren i en anden parentes. Så i tælleren skal der stå G, det er 100.000, og til at stå der, gange renten, som er 9%, altså 0,09 som decimaltal. Og det skal så divideres med, og hele nævneren sætter jeg i en parentes. 1 minus. Så kommer der jo en parentes 1 plus R. Men det er jo så nemt at regne ud, så det regner jeg bare ud i hovedet. 1 plus 0,09, det er 1,09, og så behøver jeg ikke taste den her ekstra parentes. Altså 1,09. Og det skal altså opløftes til minus N, som er 8 år. Og så skal jeg have en parentes slut for at have divideret hele nævneren. Enter. Så hvert år skal jeg betale en ydelse på 18.067 kroner og 40 øre. Så er vi klar til at lave amortiseringstabellen, altså tabellen, der viser, hvordan lånet bliver betalt tilbage. Termin, det er det tid på året, hvor jeg skal betale lånet tilbage på lånet. Når jeg nu går ind i banken for at låne pengene, så skal jeg ikke betale noget tilbage på det tidspunkt, så derfor er det termin nummer 0. Og min restgæld, det er de 100.000 kroner, som jeg altså låner. 100.000. Så går der et år, og så har vi termin nummer 1. Ydelsen kender jeg, for det var den, jeg startede med at regne ud. Altså hele det beløb, jeg skal betale tilbage til banken. Det er i det her tilfælde 18.067 kroner og 40 øre. Enter. Så skal jeg jo ud af den her ydelse, er der jo nogle renter, og der er afdraget. Men jeg skal have regnet ud, hvor meget skal jeg betale i rente. I det år, der nu er gået, har jeg jo skyldt 100.000 kroner. Så jeg skal have regnet 9% af 100.000. 100.000 har til at stå der. Gange 9%, 0,09. Enter. Og det er jo 9.000 kroner. Nu kan jeg regne afdraget ud. For afdraget, det er hele ydelsen
minus det, jeg har betalt i rente. Resten er så afdrag. Så jeg siger lige med ydelse minus renten, enter. I det her tilfælde 9.067 kroner for de to beløb. Rente og afdrag giver ydelsen. Og så kan jeg regne restgælden ud. Hvor meget skylder jeg nu? Jeg skylder de 100.000 minus det, jeg har betalt tilbage på lånet. Og det er altså afdraget, jeg betaler tilbage. Så jeg siger 100.000 minus afdraget, som står der. Enter. Så skylder jeg 90.932 kroner 60 øre. Godt. Så går der et år mere, og nu er jeg nået til termin nummer 2. Og det er det samme. Jeg skal have ydelsen, som jo er den samme, så den kan jeg bare lige trække ned. Så skal jeg have regnet renten ud, som nu bliver lidt mindre, fordi nu skylder jeg jo ikke 100.000 længere. Nu skylder jeg det der beløb gange 0,09 8.183. Afdraget bliver så lidt større, fordi ydelsen jo er den samme. Og ydelsen har jeg der minus renten. På den måde regner jeg afdraget ud. Har jeg der. Og så skal jeg have regnet restgælden ud. Og det er restgælden for termin nummer 1 minus afdraget. Sådan der. Det er jo det, der skal ske, det samme, der skal ske til termin nummer 8. Så jeg tager lige og fylder ned, så jeg har til og med termin nummer 8. Og så kan jeg fylde kolonnerne ned, og i første omgang ser det ud som om, at det bare giver 0, men det er fordi, jeg ikke har dem fyldt ned alle sammen endnu. Så når jeg nu får restgælden med ned, så ender det i 0, eller meget, meget tæt på 0, altså 41 øre, så det skyldes bare en afrunding. De her tal kunne jeg godt tænke mig at få skrevet lidt pænere, så jeg går op her og så siger separator tegn, så får jeg altså sat ind 1000 adskillelser, og jeg tror ikke, jeg vil have decimalerne med. Og så passer det også med de 0 kroner, når det bliver rundet af. Jeg tager lige og sætter en streg under her, fordi så kan jeg få regnet ud, hvor meget har jeg betalt tilbage i alt i rente. Det kan jeg gøre med autosum-knappen. Sådan der. 44.540 kroner. Hvor meget har jeg betalt i afdrag? Ja, det er jo ikke nogen overraskelse, at det i alt giver 100.000, fordi det er det, jeg har betalt tilbage til lånet. Og ydelsen bliver så de der to tal lagt sammen, men nu tager jeg lige og tager autosum, og det er jo rigtig 144.539 kroner. Så jeg har altså betalt 144.539 kroner tilbage. Jeg har lånt de 100.000 og de 44.540, altså det, jeg har betalt banken for at få lov til at låne pengene. Det her vil jeg gerne illustrere i et diagram, så jeg markerer. Sådan der, går op og siger indsæt, og det skal jeg have et koordinatsystem, så derfor er det et punktdiagram, jeg vælger. Sådan der. Og det her, det er altså et annuitetslån. Sådan der. Af diagrammet kan vi se, at ydelsen jo altså er konstant. Det er den, vi har markeret her. I starten, og det er et tilfælde, at det er sådan her, er afdrag og rente lige store. Renten falder efterhånden, som vi skylder mindre og mindre, og så bliver der mere og mere plads til afdrag. Og hvis vi skulle illustrere det herovre, så vil jeg altså sige, at i starten er renterne store,
afdragen er lidt mindre efterhånden som tiden går, så bliver renten mindre og mindre, og det vil sige, så er der mere og mere plads til afdrag, fordi ydelsen er den samme. Det er altså sådan et annuitetslån fungerer.